den egentlige far, den ventede på os herhjemme. I rodløsheden. I følelsen af at være unødvendig. Det er nu, vi kan få vores egen mand ind. I stillheden efter krig. Familie, det handler ikke om, hvem du deler blod med. Men hvem du er villig til at bløde for. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Kriger, ny dansk serie, kommer til efteråret på TV2.